Hey, det er Sprint Gaming her, og vi er nået til episode 4, og i den her der skal vi mine rigtig meget, da vi mangler en hel del ressourcer og sådan. Så lad os da komme i gang. Jeg laver lige hurtigt nogle pickaxe. Skal vi se, hvad har vi? Det var den jeg netop ikke skulle med. Og den er vi også gået med. Yes. Og vi skal selvfølgelig have noget mad med. Tager resten der. Og vi skal få brugt noget af det her. Hvad skal vi ellers mere have med? Okay, hvor mange pickaxes har du på dig? Jeg har 0. Nå, Jamen, jeg laver bare lige en så. Nej, men jeg har lige lavet. Okay. Jeg putter lige... Skal vi se, hvor mange har du på det nu? Hvor mange er på mig? Jeg har ikke nogen på mig. Jeg har lige lagt en. Okay. Kan jeg lave lige en mere så? Ja. Hvordan er de pinde henne? Nu har jeg brugt mange. Okay. Are you ready? Lavede du lige en pickaxe, eller hvad lavede du? Ja, bare en okay, fordi at, så er der en mere, som vi har 2 hver nummer. Ja, er du klar? Hvor mange torches har du på 25. Okay, godt, så tager jeg ikke nogen. Og svær. Det har jeg. Den er bare halvdød næsten. Men det... Hey, kan lige få halvdelen de der 20 torches der? Fik du 13. Sådan der. Ja. Nå. Lad os mine. Har du minet lidt mere egentlig? Ja, jeg var lige inde og lavede lige en gang ind der. Ja, og det var helt fint. Skal bare ned til Diamond. Skal lige... Jeg skal nok lige sætte en torch. Det kan man finde... Jo, hvad lag vi er på. Hvordan fanden kan man finde ud af det? Det er F3. Ja, det ved jeg godt, men er det... Hvad er det? Men... Det er den der Y er det... under X. Hvad står der der? Det er 35, vi skal ned ja, på... vi er 33 mig. Men det er 12 eller sådan noget. 12-13 eller en stil. Så har du taget spade med? Nå, der har jeg ikke. Okay, det er bare, nu kommer der dødt, tror jeg. Sådan der. Dødt? Hvad fanden siger jeg dødt? Det er jo gravel. For helvede, der er sgu da gravel. Ja. Sætter du torches? Ja. Okay. Ja, synes jeg nok, nu kommer der sgu da et eller andet. Hvad har vi? Oh shit! Prøv at se det. Hvor kommer gik? Shit. Nej! Okay, nu bruger vi lige noget cobblestone her. Så nu laver vi sådan en minibro her. Det var det der. Ja, okay. Så har vi lige fundet den her. Savkraften nok fra min jungle, så lige. Start med at lave den lava. Sådan, nu kan, okay, nu kan du lige hugge det. Skal se, hvad har vi dernede? Det skulle da... Hvad fuck?
En... Oh my god, det passer bare ikke det her. Hvad nu? Den kommer igen. Gør det det? Er vi lige under spawn eller sådan noget? Det ved jeg ikke. Jeg vil godt få det. Lol, nu kom det. Ej, lol, sker der det? Jeg kan ikke mærke det. Jamen, du skal have en pickaxe. Det har jeg også. Ved mig, der har du ikke en. Hvor fanden har jeg lige mistet en pickaxe? Prøv at kigge hernede. Der er masser af kul hernede, men Hvor fanden har jeg lige mistet en? Ej, det var fail det der. Ej, mand, jeg kræfter med bare langt på det. Det havde jeg bare, når det failede det lort igen. Yeah. Okay. Shit. Vi skal ikke bruge have træ til det her. Hvad? Vi skal ikke bruge træ til det her. Jamen, jeg havde bare ikke andet. Det var bare derfor. Men så hakker vi ind i væggen. Nemlig. Det var for nu skal vi til at hakke væk. Jamen, det går nu. Ej, men dit lort, det virker ikke. Jeg fanger ikke hakket. Jeg skal nok lige komme, hvis der. Du kan bare lige få min axe, så du kan hakke det her. Bare lige sætte den. Ej, pas på! Jeg må gå ned i! Okay, det er ikke sikkert. Vand er ikke sikkert. Tag den! Den er herovre. Nå. Okay, det her det burde vi altså have stoppet. Det går ikke. Kraft som ikke engang har cobblestone. Sådan. Ej, det var fandme dejligt. Ej, nu stopper det. Så forsvinder det lige pludselig. Ja. Det kom. Jeg tror lige, jeg køber serveren. Hvad? Jeg tror lige, gå ud af serveren. Ja. Jeg tror sgu lige, vi skal lidt. Ej, nu er det jo fucked up. Hvad nu? Okay, nu har jeg lige pludselig... så mine pickaxes, de var der slet ikke også. De lå inde i mit inventory her. Og der er slet ikke blevet brugt, så jeg skulle da hugge meget med dem. Det fejlede en del der. Nå, nu har jeg i hvert fald stoppet det meste af vandet. Og jeg tager lige min axe. Jeg kan se, den er for ikke brugt. Nå. Hvad har vi her? Masser af kul. Hvad er vi på nu? 11. Hey, vi er på lag 11. Eller jeg er på lag 11. Ja, det er for mig. Så skal vi en trække op, eller hvad? Var det ikke det omkring diamant var? Jo, det var det faktisk. Vi kan jo bare begynde at hakke ind af væggen. Ja. Det er sgu da meget nice. Men jeg synes ikke, vi skal få lavaet væk eller noget. Det lyser jo hele rummet op næsten. Ja. Det er dejligt. Ja, og der er redstone derovre. Og hvad er det med iron også? Lækkert. Jamen det er altid det her. Yeah. Det er sgu da lækkert, du. Ellers er jeg forkert. Det er en iron ore. Godt. Jeg er ikke lige vant til min texture pack her. Den der lyd der, den kunne jeg faktisk ikke lide. Der kom sådan en... Ja, sådan lidt dum lyd. Okay. Shit! Fuck! Skeletons. Han er nede i lavaet. Shit! Den kom op fra oven, tror jeg. Synes, det ser så godt ud og lækkert ud, det der lapis lazuli. Det har lige fundet, ja. Men man kan ikke bruge det til en skid. Redstone også. Jeg er på level 3, ja. Der er fandme meget kul her. Helt vildt. Det er en iron. Nå kommer der til diamond.
Kom på den tidspunkt. Yes. Først der var mere. Jeg skulle lige se noget. Nå, hvor mange fik jeg? Eller jeg fik 40 kul. Det skulle da meget godt. Ja. Men jeg tror det går nok det der med 3 der, for det får vi hurtigt igen. Vi har iron. Eller ja, altså det skal jeg ikke lige noget. Ja. Det var sådan det værste. Shit, man, der er meget. Ja. Det er ikke fedt. Bare lige i starten her, der har man fået en god for noget. Ja, det sker der vel ikke så meget nu. det er en ting vi skal lave. Vi skal lave nogle slabs. Hvor fanden er der så meget iron net? Ja, det ved jeg ikke. Men vi skal have lavet nogle slabs også. Jeg hader at hoppe op af sten. Eller op af blocks. Det er sgu lidt irriterende nogle gange. Altså nogle bare hoppe op. De der sådan, man bare kan gå. Det kan jeg bedre lide. Ja. Og det gider jeg ikke til at lave nu. Det går nok. Nej, nok så var det lige 11 iron ore et sted. Sådan kan jeg høre en sang. Ja, det kan jeg godt. Skal jeg tage noget med ned til dig? Er du ja, det var bare lige for, jeg har ikke noget, min pickaxe den er ved at dø og sådan noget. Det var bare lige. Godt tage en pickaxe med noget. Ja. Sådan der. Jeg skal godt få spist æblerne. Det har vi ikke så meget brug for. Ja. Har vi det egentlig? Ja. Æblerne? Altså, så vil de jo fint nok at have. Men de giver, hvad gav de? 2 eller sådan noget? 2,5? Jeg kan ikke huske det. 1,5. Sådan noget. Men det er sgu fint. Det er sgu godt nok alligevel. Ja. Mining. Det er sgu det bedste. Hvor er du nu? Sådan... Det er bare sådan lidt kedeligt. Ja, sådan noget. Jeg er nede ved den gang der, så kan jeg bare komme ind og join mig. Nå, er du inde ved den der, du lavede der ved gangen der? Og så graver du ellers bare nedad, eller hvad? Nej, jeg graver i det der lag der ved 12-13 stykker. Jeg kan ikke huske, om det er 12 eller 13 hvor det er mest. Det går sgu nok. Men Øj, redstone! Jeg plejede også, jeg tænkte også, at det må være længst nede, men det er vist for det meste faktisk bare i det lag her. Ja, det var lidt dumt. Ja, jeg har fået en redstone allerede. Bare lige ved at hugge ind en gang. Ja. Nå, det går... Nå, vi er i sammen. Er vi ikke det? Jo, det er vi. Du har fået en masse af redstone, ikke? Ja, jeg har fået... Nå, vi er sgu da i sammen. Okay. Men vi kan bare ikke lige tage det, for vi har ikke lige... Vi har jo iron. Nej, altså. Det er lige noget iron. Må jeg gerne gå den her vej ud af egentlig? Den her vej ud af. Det kunne være godt. Gå den her vej ud af. Her. Ja. Ude for siden af. Kan du også godt. Bare lige så når du har brug for din pickaxe. Ja. Kom nu. Jeg har fundet en diamond. Ja, det kunne sgu være fedt at bare finde noget diamond der. Men det kunne også være fedt at have en skovl. Og der kræfter med redstone. Skal ikke bruge det på listen. Jeg vil gerne bytte 10 redstone for bare en diamond. Eller 100 faktisk. Ja, vi har masser af det. Vi kan bare koge det. Ja, nemlig. Okay, det håber jeg ikke bliver ved. Ej, det gør det heller ikke. Det er sgu da fedt nok. Okay. Hvad leveler du egentlig? Jeg er i level... Snart 1,5. Snart hvad? Snart 1,5. Sådan. Ja. Jeg skulle level 6, du.
Nå, ja, jeg kan se, at vi skal til at slutte nu her. Bye bye.